Goddag alle sammen. I dag, det er det et år siden. Min far, han døde, da link recordet til en video, vi lavede her for et halvt år siden. Og det er bare en lille kort update. Jeg tænker også sådan, hvad Danmark ville være, hvis det var sådan nu, det skete. Fordi nu, når der er kommet de her tiltag med, at man ikke må forsamle sig mere end så der 10 personer. Og det her coronavirus, og det har jeg også lavet en video om. Tak fordi I så med i den her video, og tak til Efterskolen Solbakken, og tak til Østerbro Lille Skole.